Hej alle sammen og velkommen til dette custom map med Nufi. Hej Nufi. Hej Dingo. Hej, vi skal bowl i dag. Det skal vi. Og det er jo ikke hver dag man bowler i Minecraft eller i virkeligheden. Det er hverken eller, men jeg har aldrig nogensinde prøvet det i Minecraft. Jeg har til gengæld prøvet det i virkeligheden. Ja, når jeg kigger på dig, så tænker jeg, okay, ham der, han er ikke god til at bowle. Nej. Ej, men så må jeg jo bevise det modsatte i dag, vil jeg sige. Kom an, jeg er endnu dårligere. Okay. Det er konkurrence om at være den dårligste. Jeg skulle lige til at sige, er det går ud på i dag, eller hvad? Ja, tilsyneladende, men vi kan ikke komme ind endnu jo. Vi kan ikke komme ind, så... Der er de her skide, hvad kalder man dem, de der ting, der skal dreje rundt, og så går man ind. Ja, det hedder vel en, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad det hedder, men det er i hvert fald irriterende. Det må vi lige undersøge. Men så er det heldigt, at der er ham her... Der bare står chiller her. Gudenbæren. Lige start her. Lad os se, okay, han siger noget. Han siger, nye gæster. Som om der ikke kommer særlig mange gæster. Hvordan går det? Det går godt. Der ser også støvet ud på hans reol, vil jeg sige. Ja, en smule. Okay, så du vil gerne ramme nogle kejler, siger han. Hvis jeg er god til at oversætte. Ja, selvfølgelig vil vi det. Det vil vi også det. Det jo, selvfølgelig vil vi det. Ja. Okay. What? Okay, det koster $14. Det har vi så ikke. Det er der ingen af os, der har. Jeg har ikke på mig. Men vi skal på bane 5. Ja. Så lad os da bare gå. Det kan vi heller ikke. Jeg hader sådan noget, hvor man skal betale for at komme steder. Okay, han ved godt, at vi ikke har nogen penge. Det må vi gøre noget ved. Hvad vil du? Okay, kom nu. Hvad er din deal, mate? Okay, han vender sig bare om. Kan vi så gå ind? Okay. Vi er inde. Go ahead. Bare gå, siger han. Og så siger han, at han ikke kan lide sit job alligevel. Han er fuldstændig ligeglad. Der er pizza her. Der er pizza. Det er sådan ret essentielt, at vi spiser en pizza først, ikke? Det gør man altid, når man bowler. Det gør man. Og hvad får man så herover? Der er nogen, der skal bestille. Der skal det her bestille i hvert fald. Yes. Nykort. Og nogle martinier eller noget. Og en bar. En bar, hvor du ikke kan få så meget. Hvad gør man, når der ikke er nogen til at betjene en i en bar? Så røver man. Ej, det gør man ikke. Så drikker man sig bare fuld. Nå ja, det kan man ikke. Der er ikke nogen til at betjene. Nå, hvad laver du? Jeg hopper på den her. Stop. Flipper mig ud, mand. Her er der heller ikke nogen. Okay, nu har vi set det hele, ikke? Nu tror jeg lige, vi... Okay, det her femmeren, det er vores bane. Skal vi så trykke på den, eller hvad? Eller også skal vi gå ind? Vi går ind. Jo, vi skulle bare gå ind. Du starter det. Okay. Jeg fik et kort op i ansigtet. Og jeg har også et kort. Okay, det er hvordan man... der kommer en af en bowlingkugle. Okay, hvordan? Okay, vi finder ud af det undervejs. Okay, så det er noget med, at man skal løbe. Det er min tur først i hvert fald. Og så, okay, jeg tror det er bedst, vi bare prøver. Det er din tur. Du player et eller andet. Okay, jeg player 2, du 1. Ej, det var flot. Det var fuldstændig ligesom at se dig i virkeligheden, hva'? Hvad skal man så? Min bold er restartet. Hvad gør jeg? Du har jo 2 ture per tur, så at sige. Hvordan kaster han længere end det der? Det går godt for dig. Jeg bliver ved med at have, fordi jeg ikke er god nok. Hvordan kaster jeg dem? Altså, hvordan kaster jeg dem længere, ved du det? Jeg tror bare, du skal løbe og så trykke shift. Det er også det, jeg gør. Det må du altså godt lige blive bedre til, fordi det der, det kan tage hele dagen. Jeg skal lyden. Ja. Men det der, det er pisse irriterende. For længe skal vi blive ved med at kigge på dig, bare kaste en halv meter? Det ved jeg ikke. Jeg kaster noget i pisranden, så. Det kan jeg ikke engang finde noget af. Jeg kaster noget i pisranden, og så lader vi dig starte. Okay. Ja, så er du nødt til at gøre det jo. Det er også en kæmpe udfordring, hva'? Hey, det virkede. Nej, det gjorde det ikke. Okay, vi oplever tekniske problemer lige i øjeblikket. Okay, hvad står der? Shift. Hit the ball towards the pins. Ja, men altså... Det kan være, at du skal holde shift ned. Man skal skyde den. Ja, man skal lægge den, og så skal man slå på den. Ja, okay. Det okay. Var, det så, var lidt, er det, så er det forstået. Så nu gør jeg nu har sådan du her. Second shot. Sådan her, og så gør jeg sådan her. Nej, vent. Nå. Jo, sådan her. Kom så. Ej, det var ikke så godt. Okay. Sådan. Okay, det kan jeg godt slå det der. Det er easy peasy. Nu skal vi bare lige have min bold. Ej, den kører det op og det hele. Og det er stærkt, det er stærkt. Fedt, det her. Okay, der. Jeg har 5 point. Okay, det er meget fedt det her. Okay, så, okay. Det, så er det Dingo. Jeg aner jo stadigvæk ikke, hvordan man gør, men nu prøver jeg bare.
Ej, det var ikke en strike. Så er jeg ellers lige i midten. Men det var faktisk meget flot skud, vil jeg sige. Ja, okay. Den skal du have. Men kan jeg gå her? Nej, jeg kan ikke gå ud på den der. Sådan der. Okay, nu kan jeg jo ikke ramme dem alle sammen her til sidst. Det er jo lidt et problem. Det kan man godt, hvis man er god nok. Øj! Hvad gjorde du? Jeg ved ikke, hvad jeg gør. Nu stoppede den midt i. What? Jeg tror, vi får problemer nu. Den går. Jeg oplever... What? What? Fik jeg strike, eller hvad? Tror du... Altså, du kan ikke få strike på dit andet skud. Det kan man ikke, men... Men jeg tror, du fik spare. Ja, så tag den i. Nej, måske. Det er min tur. Nå, det er din tur. Nu stopper du med det der med at være nær, ikke? Gå væk. Hvor står pointene? De står ude i højre side. Nå, jeg har 9 point, du har 5. Ha, tag det. Tak. Jeg fik bolden, da du sagde det nemlig. Ja. Okay, jeg skyder langt væk fra. Jeg skulle da ikke skyde den midt ude på gulvet, mand. Ah, det kunne jeg. Men det var ikke særlig godt. Ramt en kegle, det var super flot. Det er en dårlig taktik, okay. Her ser vi så nu Fie ved at tage sit andet skud. Kan han måden klare sig mod den kæmpe rival? Der var nogen, der whisperede til mig. Right click the ball in order to start. Okay. What? Men jeg ved jo, hvordan jeg starter nu. Piu. Piu. Jamen, jeg har den stadig i hånden, så det er fint. Jeg får et ekstra skud. Det synes jeg bare ikke er i orden. Det er helt fint. Det er what? Wee! Du fik en spare. Hørte du den der trutlyd? Jeg vil også have en spare. Dengo, det kræver, at man er god, og man har 3 skud åbenbart. Ja, jeg er meget god. Du skal ikke sige mig imod. Okay. Men hvad hvis jeg gerne vil have en anden bold egentlig? Nej, nu må du den der, jamen, den er for let til mig, den der. Til mine store muscles. Til dine kæmpe muskler. Okay, nu kaster jeg den her. Er du klar? Ja, fyr, mand. Ikke noget strike. Strike. Meget skuffende. Man, det er den start. Ja, yeah. Bortset fra, hvis jeg ikke vinder mod dig, ikke, så skal du opgive karrieren allerede inden begyndt. Så må jeg bare indse, at jeg ikke dur til bowling. Okay, den er jo mega langsom, den der bold. Ja, men det er det. Det er fordi, du ikke er stor nok muskler. Jeg kaster den for hurtigt. Men yes, det er bare ikke i orden, altså. Okay, Nufi er klar med sit første skud i denne runde. Kan han munde... Oi. Hvorfor er du så god til det der? Ja, det er et godt spørgsmål. Og her ser vi ham tage sin anden bold. Og her går han hen for at skyde sin anden... Okay, jeg skal nok tage stille nu. Okay, den lader jeg ikke så god. Okay, det var en klassisk fejltagelse, du lige lavede der. Bim! Spærre! Det er din anden spærre. Nu gider jeg ikke mere. Eller jeg vil gerne, men jeg gider ikke se på dig få spærres. Jeg fik et truthorn. Okay, jeg tror jeg har taget en... Nej, man kan ikke få en ny bold. Nej, jeg prøvede også. Okay, prøv at se der. Nu er det nu. Nu er det nu. Hør! Ej! Det er den klassiske... det er det dårligste i bowling, for man kan ikke få begge to, medmindre man er sygt god. Og det er vi ikke. Jeg tror faktisk ikke, det kan lade sig gøre. Jeg har set det i film, hvor man rammer den helt ud i siden, og så bouncer den. Altså, det kan godt lade sig gøre. Jeg har set nogen lave det. Og ikke i film. Også i virkeligheden. Men jeg tror, det er mere held end forstand. Okay, nu prøver jeg. Okay, lad os prøve. Okay, jeg vil vide, om jeg klarer det. Prøv at se der. Du laver mål. Du laver mål. Ej. Dingo laver basser. Jeg går lige over i baren og drikker mig stang Bacardi, mand. Så kan det være, at du lige bliver rettet ind. Ja, så bliver jeg bedre. Okay. Nu går det dårligt for dig, kan jeg mærke. Det må du nok sige, jeg kan ikke ramme den lortebold. Bare giv dig god tid. Det gør jeg også. Og så lægger den lige til en spærre igen. Okay, er det bare mig, eller er det virkelig godt lavet? De vælter rent faktisk hinanden, de der kegler. Ja, det er rimelig nice. Det er faktisk rigtig fedt. Og især når jeg er ved at blive så god til det som jeg er. Bum, spærre. Tredje spærre til Nufi. Tror han kan noget, bare vent til jeg kommer. Og så kommer den der beep. Den er vildt fed. Det synes jeg, det er mit yndlings ved at spille det her. Jeg kunne godt vende mig til at spille det her. Okay, det jeg skal bare lige blive god først selvfølgelig. 3, 2, 1. Den kunne du gå på din egen måde. Det var et hårdt skud det der. Ærgerligt, det var lort. Ja, det er bare spam den stik der. Span that stick. Kom nu, sådan der. Okay, 3, 2, 1. Nej! Der manglede en. Du har ikke fået trådt i hornet endnu.
Det var da utroligt. Det... Ingen spærrer til mig. Hvad står den? Den står okay, 47-34 til dig. Det er faktisk ikke så slemt. Jeg tror ikke, at de ved det der tællesystem, fordi jeg burde være lidt mere foran, burde jeg ikke det? Nej, det synes jeg ikke. Nej! Ikke med det der skud i hvert fald. Åh, oh, shit, mand. Det var ikke så godt. Det var slet ikke godt. Jeg spiser pizza imens. Okay, nu gør jeg den bare lige for her. Bum. Mm. Og så. Bum. Kom så. Wow. Jeg lavede bare en omvendt hanekam. Lige igennem, mand. Det var bare Moses, der delte vandene der. Det er jo en slagtning af værste kaliber. Okay. 3, 2, 1. Det er noget med, at man skal ramme imellem den... Au, slå mig lige. Det er en ny taktik, det der. Nu bliver jeg voldelig. Det er den perfekte måde at spolere et skud på. Ja, det var ellers det perfekte slag, du havde gang i. Det var ikke så godt. Eller slag et skud. Ej, come on. Jamen, de ligger godt til dig til gengæld. Ja. Vildt fedt, MC Sports kommer ned. Okay. En tilbage igen. Men du har bare ikke lyst til at få de spærrer der, jo. Nej, det er med vilje. Det er fordi, jeg ikke har lyst. Ja, men jeg kan godt forstå det. Det kan godt sige. Jeg kan godt forstå det. Jeg hopper bare på bordet. Okay, kom så. Danser på en pizza. Danser på en pizza top. Åh, det var ikke sådan, man gjorde. Come on. Wow. Wow, det var godt nok tøse skud, det der. Det kunne være fedt, hvis vi kunne få en strike på et tidspunkt. Jamen, det skal vi nok få. Den skal du se her. I believe. Skal du se her. Jeg får ikke en strike. Det er jo sådan set umuligt. Wow. Eller en spærre for den sags skyld. Nej, min statistik er ødelagt. Jeg ved, hvor mange runder der egentlig er. Ja, tror du ikke, man har 10 skud hver? Sikkert. Eller 10 runder hver? Okay, nu er jeg klar på at... Det kan også være, man spiller først til 100. Sikkert. Okay, 3, 2, 1. Strike! Nej, okay, den sad perfekt til en strike, det må du lige ændre om. Jamen, jeg ved ikke, om man kan lave strike i det. Selvfølgelig kan man det. Der er sgu ikke noget bowling uden strike. Det er tydeligvis nu, er der indtil videre. Nu får jeg min første spærre. Spærre! Til folk, der ikke kender bowling, så... Okay, jeg tror lige... Så en spærre, det er, når man får alle kejlerne væltet på to runder, på to forsøg, ikke? Så det fik jeg nu, fordi jeg er pro. Fedt. Og jeg er pro sit. Ja, det er det. Den burde... Ej, det er ellers den der... Det er sådan, man har skræmt den for at lave en strike, ja, men jeg den havde bare ikke nok fart på. Nej. Nå, så bliver jeg nødt til at gå herover til bare til den der ud. Ej, det var ikke så godt. Det var ikke så godt. Der er tre tilbage, ikke? Jo, det er der. Det er meget fedt, der også er det der oppe. Den ja, her... scoreboardet og det hele. Viser, hvilke kejler man har tilbage. Ja, det er rigtig fedt. Men okay, det eneste, der mangler der, det er bare sådan en sjov animation, når man får spærre og strike og sådan noget. Ja. Nå, tre. Eller vi ved jo ikke, hvordan det ser ud med en strike nu. Nej, det er rigtigt. Det kan godt være. Okay, 3, 2, 1. Nej. Så er der mål igen. Okay, her har jeg rent faktisk en chance. Jeg skal bare lige ramme den lige på højre side, og så føre den bare ind. Jeg kan lige se det for mig. Okay, prøv at se det her. Kan du ikke lige sige jeg skulle lige sige, det er godt nok anti-klimaks. Det var det sygeste anti-klimaks. Det kunne være fedt, hvis du ikke havde fået nogen overhovedet. Okay, prøv at se, hvor tæt vi ligger på hinanden. Jeg er 66, du er 64. Det giver seriøst ikke nogen mening. Det giver perfekt mening. Oj, jeg skal lige lade den være. Jeg troede lige, du ville få en strike. Ja, men altså, det burde jeg. Må du nok. Det skulle jeg have haft der, du. Hvorfor ligger der en pizzaskær lige ved siden af pizzaen? Er det ikke lidt farligt at have sådan skarpt våben? Nej! Nej. Ja, det var rigtig flot. Den laver jeg ikke, Bobby. Bobby? Ja, det er dig. Okay. Bobby? Vi kan godt sige ham. Carsten. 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 Som forresten er et helt fint navn. No hard feelings for folk, der hedder Carsten. Okay. 3, 2, 1. Der er bare strike. Du har bare kæmpe hårde følelser mod Carsten. Ej, Carsten er virkelig flink. Hvad sker der for, at du hele tiden laver fodboldmål derinde? Jeg ved det ikke, men nu er jeg total
opgivet på at lave det her. Spær. Okay, 3, 2, 1. Dude. Ja, okay, det var... Øj, det... What? Hey, der kommer faktisk en animation om, hvor du står spær. Ja, ja, der kommer konfetti og... Så du det der, Nufi? Ja, det var ret vildt. Det var det umulige skud. Det var simpelthen highlight. Det var sindssygt, det der. Den skal du have. Det var rimelig flot. Ja, det var ret godt. Åh, oh, det var så knap så godt. Men det kan da være, at det bliver en spager alligevel. Nu må vi se. Dingo f- What the fuck is going on? Jeg spring. Hvordan kunne jeg lave sådan et sygt skud? Det er jo for vildt. Kom nu. Ej, jeg har ikke helt stående, mand. Hvordan? Nej. Jeg forstår ikke, hvordan. Jeg startede. Du er foran. Ja. Jeg har... Hvor mange spager... Hvad? Du er foran med 2 point. Jamen, jeg har haft et skud med en dig, så... Hvis du... Okay, selvfølgelig, hvis du ikke får... Nej, der startede. Hvad? Det var dig, der startede, og du kunne ikke finde ud af det. Ja, præcis. Ja. Så har jeg også skudt en gang mere end dig. Ja, okay. Det, nu kan jeg godt se, ja. Nu skal jeg bare lige have en strike. Du skal selvfølgelig bare ramme 2 kejler for at være foran mig. Det var virkelig dårligt. Eller måske ikke. Det var ikke så slemt. Det kunne have været værre. Nej, det, jeg tror godt lige, jeg kan få de 3 sidste nu. Ja. Og... Men hvor mange spærer har du fået? Jeg har fået 2 eller 3 spærer, tror jeg. Jeg tror kun, du har fået 2. Men jeg har fået 3. Hvordan kan jeg... Jamen, selvfølgelig så kan det være, at jeg har ramt dårligere på nogle af de andre. Ja, jeg ved ikke, jeg tror ikke spærer, de tæller sådan mere. For jeg har også haft nogen, hvor jeg nærmest ikke har ramt nogen. Jeg aner det faktisk ikke. Jeg vil ønske, at jeg kunne bowlingreglerne lidt bedre. Altså, normalt i bowling, så tæller de... Så får man sådan mere af at lave spærer og sådan noget. Men jeg ved bare ikke, om man gør det her. Oj. Bare noget lort. Altså, jeg har spillet en masse Wii bowling. Det er ret god til. Jeg tror ikke, der er nogen, der er dårlig til Wii bowling faktisk. Nej, det er sådan et spil, der er skabt til at give børn god selvtillid i bowling. Jamen, det er rigtigt. Jeg kan huske, at jeg fik 14 strikes i træk i det spil. Jamen, det er så sygt. Okay, jeg får en med 1 lige nu. Ja. Så skal jeg bare lige komme lidt... Jeg skal bare lige have en spær, eller en strike, det vil også være fint nok. Jeg klager ikke, hvis jeg får en strike. Come on. Ej, okay, jeg tror faktisk, det er umuligt at få en strike der. Jamen, jeg tror i hvert fald, man skal være sindssygt heldig. Eller også bare god. Jeg tror, det er mega ikke... heldig, man. Nu spær. Yeah. Fik en spær. Yes, det gjorde du der. Så er der spær. Okay, hvornår tror du, det slutter? Ej, det ved jeg ikke, men der er herretøj lidt og kvindetøj. Jo, der. Vent, vent jer. Du vandt. Jeg vandt. Nej. Hey. Oh. Nå, okay, det var lidt anti-klimaks nu. Nej, jeg har stadig konfetti over hovedet. Jeg også. Det er lidt mærkeligt. Har du også... Jamen, det er fordi, du kom på anden pladsen. Det er jo også ret højt. Ja, det er det næste bedste. Faktisk rigtig højt. Jeg skal lige på toilettet. Hvor er det hen? Det er i siden. Okay, det er spærret. Simpelthen. Jeg tjekker lige det andet. Det synes jeg ikke er i orden. Nej, hvad hvis man rigtig meget skal? Du kan heller ikke bare låne dametoilettet. Det er måske ikke så smart. Hvis du man skal tisse. Jamen, du er jo ikke en kvinde, eller hvad? Gemmer du på nogle hemmeligheder? Hvis man skal, så skal man. Så er det da lige meget, om det er her- eller dametoilet, hvis der kun er et. Det er rigtigt nok. Nå. Så aldrig nogensinde tisse i bukserne, hvis der er ikke kvindetoilet. Rule number one. Okay. Vi skal slutte af nu. Det tror jeg også. Det har været hyggeligt. Det har det i hvert fald. Hvor vil du slutte af henne? Jeg synes, vi skal slutte af nede, hvor vi ligesom brillerede. Eller nogen af os gjorde. Ja, okay. Hvad med lige her? Det er et godt sted. Det synes jeg også. Så lad os sige tusind tak her. Ja, okay. Så der tusind tak. For jeg kan jo ikke... Der er en plante i vejen jo. Eller kan du vente om sådan her? Okay. Vi vil sige tusind tak, fordi I så med på det her bowling. Det skal lige siges, at jeg vandt. Så har jeg vist sagt det. Au, gå væk, mand. Gå væk. Jeg vil have det hele for mig selv, mand. Okay, oh. Men tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, og vil se mere af den her slags, så er I velkommen til at smide et like. Og så vil jeg gerne sige, ses næste gang. Ha' en god dag. Hej, hej.